Min del af koden, jeg skal forklare, det er, hvordan bookboard-knappen fungerer. Og det gør den ved, at vi har været inde og hente et ID, der hedder Open Booking, inde i vores HTML, som også er kaldt DOM, hvor vi har puttet en event listener på, der hedder klik. Så hver gang brugeren trykker ned på bookboard-knappen, vil den åbne. Så vi har puttet en if på, at hvis vores display af booking pop-up'en er en blok, så skjuler den faktisk pop-up'en, hvis den allerede er åben. Og ellers så åbner den pop-up-vinduet. Så har vi taget vores ID, et nyt ID, der hedder Close Booking, og puttet endnu en event listener på med en funktion af klik, hvor vi har lavet en let med en booking pop-up, der har en sammenligningsoperator med vores booking pop-up. Og det gør, at og sammen med display, der har vi puttet none, det gør, at man kan trykke her og for at åbne den, men man kan også trykke igen for at lukke den. Dernæst har vi oprettet et tomt array for at putte vores bookinger ind i. Det har vi gjort ved at tage bookingformen og puttet en event listener på submit. Det betyder, at når man trykker på send booking, så rører den ind i arrayen. Og der har vi puttet en for each på, for ligesom at sikre sig, at det er de rigtige værdier, brugeren har puttet ind i. Så har vi, det er stort set det her, jeg snakkede om, at vi har gjort, at vores booking bliver pusset til booking details, så den altså kommer op i booking arrayet. Så har vi gjort, at vi kan se det op i konsollen, hvad for nogle booking detaljer, som brugeren har puttet ind i bookboard her. Og så vil den også udskrive alle bookingerne i konsollen, hvilket man kan se, hvis man går ind og undersøger. Så kan man se, at der ligger 3 arrays, og der ligger vores brugers bookinger. Og så har vi gjort, at vi kan lukke på krydset også. Jeg vil snakke om det JavaScript-kode, der tilhører slider top, der ses her. Det første jeg gør, det er, at jeg erklærer en variabel, en let index slider top, og tildeler den værdien 0. Så derefter så kalder jeg den funktion med identifieren slider top. Det første jeg gør inde i selve funktionen, det er, at jeg erklærer i, men tildeler den ikke nogen værdi. Så laver jeg en constant images, det er et array med billeder. Constant betyder, at det ikke kan ændres. Det ønsker vi heller ikke, efter at vi har lavet vores array. Og jeg får ved at kalde den på class name image top. Så alle elementer med class name image top bliver lagt i arrayet. Så for loop. Et for loop laver 3 valgfrie statements. Det første, det køres en gang før udførelsen af kodeblokken 2. Det definerer betingelsen for udførelse af kodeblokken true. Loop starter igen. False. Loop ender. Den tredje statement udføres hver gang efter at kodeblokken er blevet eksekveret, og herved, i mit tilfælde, der øger det værdien for min indledende variabel. Og min statement for at det skulle køre, det er, at vi stadigvæk er inden for længden af antallet af billeder, der er i arrayet. Og det den egentlig gør, det er, at den looper igennem hele arrayet, og så sætter den til style display none, betyder, at den skjuler samtlige billeder, der er i arrayet. Dernæst så tager jeg index slider top og lægger en til. Og så længe at index slider top er større, eller hvis index slider top er større end images linked, det vil sige antallet af billeder i arrayet, så sætter den index slider top til lige med 1. Og det gør den for, at lige så snart vi så kommer til sidste billede, så sørger den for, at vi starter forfra med billede 1. Og det så hernede, så tager jeg på images, og så index slider top minus 1, fordi images starter på 1, men vores array starter på 0, og sætter display block
style display til block, det vil sige, at den viser det billede, der er på position index slider top -1 i vores array. Derefter så kalder jeg en set timeout, som sørger for, at funktionen bliver kørt efter et delay på 4 sekunder. Jeg viser de 3 slideshows hernede, hvor der er en hover, og når du hopper over, så stopper billedet. Og så når du fjerner den, så begynder billedet at køre igen. Og lave en DOM event listener, for at den skulle lytte efter om DOM content loaded. Det vil sige, at den skulle lytte efter om DOM var indlæst før JavaScript-koden kan udføres. Altså hvis ikke, så kan JavaScripten gå ind og lave noget ballade. Herunder der har vi så sliders for const slider, document query select all slides. Det er den linje, der vælger alle elementer på siden, som har klassenavnet slides, og gemmer dem i en variabel kaldet slides i HTML'en også. Man kan se det i HTML'en. Slide for each slides. Det er en funktion, som gentager hvert element i en samling. Altså det vil sige, at vi har et loop, der kører. Og bagefter så har const image sliders query selector all img. Det er en funktion. Det er en linje, som vælger alle billedtags og i det aktuelle slideshow element og gemmer dem i en variabel kaldet images. Så har vi let current slide lige med 0. Det er en variabel, der holder styr på den aktuelle slide index eller billede, som skal være der og som starter på 0. Så har vi let slideshow interval. Det er en interval, der bliver brugt til at gemme intervalfunktionen, der styrer slideshowet. Funktion slideshow index. Det er en funktion, som skjuler alle billederne, undtagen det aktuelle billede, som skal vises på skærmen. Funktion slide, det er en funktion, som øger det aktuelle slide index, og som så går videre til næste slide. Og det vil den fortsætte med at gøre, indtil den når til slut, så vil den starte forfra. Jamen, så har vi næste del af koden, og det er den, der starter hernede. Function to start the slideshow. Det er en funktion, som starter slideshowet, og den har en interval på 2000 millisekunder, det vil sige 2 sekunder. Og det er altså den, der går ind og definerer, hvor lang tid der skal gå, før at det næste slideshow vises. Og så har vi en funktion her, som stopper slideshowet. Og den er indsat med den her globale funktion, der hedder clear interval, som altså går ind og ligesom sletter, altså stopper den her del her. Og grunden til, at vi har det er jo fordi, at vi har valgt at lave det sådan, at vi har en hover-effekt, forstået på den måde, at vi har, at hernede i add event listeners, jamen der har vi mouse enter. Den kalder på den her funktion heroppe, der hedder stop slideshow. Det vil sige, at slideshow stopper, når du holder musen hen over billedet. Og så har vi den her funktion hernede, der hedder mouse leave. Og den kalder så på den her funktion heroppe, som så, får det til at afspille igen, når musen forlader billedet. Der er også lige en ekstra, ting her i midten. Det er show slide, som der også var vist tidligere heroppe. Det er, at når det stopper, så viser den det billede, der ligesom er. Så det går ikke tilbage til starten. Men det var egentlig det, vi havde med den her kode.